kan bare tilbyde mig. Hej alle sammen, velkommen til en ny Minecraft episode. I dag har vi en klovn med, som hedder Jakob. Men han er virkelig klog her. Han blev kriger. Ja, det er den var. Og jeg... Ja, okay. Okay. Nu skal du se. Ej, næsten får du bare min. Og Mads, jeg har selv lavet navnet på den her. Værsgo. Tag den. Frederik, nu får du det her pik der. Kom herhen. Værsgo. Få den ord. Skal det se her. Hey, Frederik, du må ikke gå her. Du må ikke gå her, men jeg vil ikke ud til dig. Jeg lidt for. Det må gerne være tæt på. Frederik, du skal lige join det her. Ja, det skal jeg nok. Jakob, skriv lige, hvad den hedder og sådan noget. Ikke lige nu. Jeg skal lige skrive til Prediction. Hvad? Er det ikke? Frik. Nej, Jakob, skriv til ham, at du er midt i en YouTube-video. Sammen med en af dine venner. Nå, men alle sammen, det her bliver nok ikke en så lang episode, fordi... Jo, Frederik, vi kan bygge sådan en masse episoder. Okay, Eller vi laver alle en sammen, masse det episoder her med den bliver... her. Så Frederik han bor her nu. Ja. Så kan vi... Og måske bygger vi noget, uden vi opdager... uden vi laver videoer, men det går lige meget. Okay, altså den her serie bliver 100 episoder lang. Så I kan nok... Nå, Okay. okay. Jeg på, hvad der sker. Okay, hvis der sker noget, hvis jeg får Deer Armor Charmed, eller jeg dræber en med Deer Armor Charmed, og jeg får det, så bliver den lavet om til 300 episoder. Kom lige her nu for mig. Jakob, du ved godt episoden er. Du kan lige kigge mine ting. Jeg har resten af dier, det ligger i min lille chest. Bare lige tage noget af det der er lavet Deer Armor. Okay, jeg kan... Må jeg lave Deer Armor? Nej, det behøver du ikke. Jeg henter lige armor i spawn. Det er sådan set lige så... Ej, der er protection og sådan noget, så du ikke dør så godt. Så det er rigtig svært. Jonas. Okay, Frederik. Jeg kan godt høre, hvad Mads han siger, bare så I ved det. Så kan du høre mig igen. Så er jeg her. Ja. Frederik. Jeg tager lige noget armor med protection 3, og noget af det har protection 2. Ja. Det er ikke mere obsidian. Ej. Godt. Og hvis I ikke hørte Frederik sige det, så er det rigtigt. Jeg er kriger. Og sådan noget. Jeg kan ikke lide det. Okay. Hvem er det der? Jeg har set Mads. Frederik, Ja, hvor fint kan man nu? jeg kommer nu til dig. Jeg kommer nu. Kom herned. Hej. Ja, den der dræben. Okay, her. Du får lige noget armor, så du ikke skal rende rundt med den der bord. Healing potion. Godt. Nå, men jeg kan heal mig selv. Jeg kan skrive feed. Frederik. Ja. Hvis jeg skriver det her, så får jeg fuld med. Bare med skråstreg. Så får jeg fuld med. Ja. Så jeg behøver ikke noget og sådan noget. Jakob, jeg kunne godt bruge noget mad. Skidt. Hvad Og helvede. Frederik kan skal også lige op. Frederik skal du op. Ja, jeg kommer lige om lidt. Jeg skal bare lige have noget armor på. Så. Har du optaget? Ja, godt. Nej, Mads. Synes du, tror jeg sikkert ham der Peter...
Synes, jeg tror Peter Mixi, han gerne vil være med til min YouTube-video eller stream eller sådan noget. Det må han så ikke. Nej, det er kun min offentlige